Hej Leif, du har været på Gearcamp i år. Hvordan har det været? Det har været nogle fremragende taler. Virkelig nyt at lytte til det. Og dejligt fællesskab. Masser af solskin. Sådan, skal du med næste år? Det skal jeg helt sikkert. På Gearcamp i år, hvordan har det været? Det har været super godt. Det har været sådan, vi er blevet rustet sammen som fællesskab, og Gud har bare været med hende her, og det har bare været super. Skal du med næste år? Ja, det regner jeg da stærkt med. Jamen, det har været godt, som det plejer at være. Ja. Hvorfor det? Hvordan det? Og fællesskabet og nærværet, og så fantastisk vejr og fødselsdag. Så det er dejligt. Det var det, jeg sørgede for. Ja.